I 2015 har verdens ledere sat som mål, at alle verdens børn skal have adgang til uddannelse. I dag er der 72 millioner børn, der ikke kommer i skole. Det internationale fodboldforbund FIFA har i anledning af det første VM i Afrika, sammen med blandt andet det danske landshold, valgt at støtte kampagnen One Goal, uddannelse for alle. For at sende et klart signal til verdens ledere og holde dem fast på deres målsætning, er der også brug for din underskrift. På uddannelse til alle, skriv under på onegoal.dk eller sms onegoal til 1414. One Goal. Uddannelse for alle.